Vi står nu ude foran Mads Mogensen, tidligere mobbeoffer, og vi skal nu ind og spørge ham, hvordan hans liv som mobbeoffer har påvirket hans senere liv. Hej, hej. Kom ind i varmen. Mange tak, mange tak. Vil du have noget vand, te, et eller andet? Nej tak, det behøves ikke. Okay. Så, hvornår skal jeg begynde? Du tager den fra begyndelsen. Så, ja, jeg blev mobbet gennem hele 9. klasse og lang tid før, men det var virkelig den her dag, der ændrede det hele. Fordi jeg satte mig væk i pausen, hvilket jeg plejer og vil gerne være for mig selv i håbet om ikke at blive mobbet, hvilket nogle gange virkede. Men det er ikke den her gang. De kom så hen til mig og, ja, begyndte at mobbe mig. Hvad gjorde de så den dag, som ændrede det hele for dig? Altså, normalt plejer de ikke at tage mine ting. Altså, der er jo en grænse. Og jeg ved heller ikke, hvorfor jeg begyndte at løbe efter dem, men jeg blev bare vred, og så stoppede jeg med at tænke. Så det var ren impulsiv handling? Ja, helt klart. Og altså, hvis jeg kunne gøre det om, ville jeg have gjort det anderledes. Er det okay, hvis de tager noget vand? Ja, ja, selvfølgelig. Mange tak. Er du sikker på, at du ikke vil have noget? Nej tak, det er fint. Okay. Nå, så vi var optaget, ikke også? Resten er lidt sløret, men jeg husker, at jeg vågnede op. Hvad skete der? Så jeg dem over mig, og så de løb ud, og en eller anden ringede nok til en ambulance, eller en eller anden hentede en lærer og sådan, og så er det derfor, du går rundt og halter? Ja, efter jeg kom på hospitalet, så fik jeg at vide, at jeg
for permanent benskade. Jeg vil sige tak for din historie og tak for din tid. Mange tak. Det var rart at være med. Lige måde. Tak for det. Lige måde. Vi har nu snakket med Mads Mogensen, og vi kan jo se, at han har det meget godt, trods de ting, der skete for ham.